Til allersidst har du mulighed for at tilpasse dit tilbud. Og det kan både gøres ved at tilpasse tiden, tidsforbruget, som du bruger per gang på rengøringen. Det kan være, at du har lyst til at tilføje et par ekstra minutter. Så gøres det altså under denne her rubrik tilpas tiden. Og du vil også kunne se, at det samlede tidsforbrug per måned, som dit tilbud giver i overensstemmelse med de informationer, du har indtastet tidligere. Du har også mulighed for at fordele tiden, hvis tidsforbruget strækker sig ud over f.eks. aften, nat og weekendtid. Så har du mulighed for at fordele timerne i den her rubrik. Dernæst har du mulighed for at afrunde din samlede pris. Til sidst kan du vælge herover i højre side, hvilke dokumenter du vil have til at følge med dit rengøringstilbud. Og du kan vælge mellem dokumenterne fra Premium-skabelonen eller Basis-skabelonen. I mit tilfælde vælger jeg altså tilbud 1, som er den skabelon, jeg allerede har oprettet til det her formål. Så jeg vælger tilbud 1. Dernæst kan du vælge dine egne dokumenter, som du har uploadet til sitet, også vist i en tidligere video, hvordan du uploader dine egne pdf'er direkte i Klebis. Og jeg har et dokument, der hedder tidsbestilling her, som jeg gerne vil gøre til en del af mit samlede tilbud. Så det dragger jeg simpelthen op i dokumenter for tilbudsgenerering. Og her kan jeg så vælge, hvilken rækkefølge det her dokument skal optræde i. Så det lægger jeg sidst her. Og dernæst trykker du på ret tilbud og tilpas dine tilbudsdokumenter.